Undskyld for mit hår, det ligner et kaos. Men hej og velkommen til den her video. Jeg har lige været i Slovakiet, eller lige. Men jeg har lavet en vlog på det. I starten så skulle vi sige farvel til Ronja, og det var meget hårdt. Men det blev så en togrejse, så vi tog nattoget, hvis I tvivler om, hvorfor vi hele tiden tager med tog. Men det er fordi, at fly, det forrener. Ronja, kommer til sønder. All it takes is one flight. We be in the same time zone. Looking through your timeline, seeing all the rainbows. I got an idea, and I know that it sounds crazy. Right, Hamburg, så er det sådan en lys ting her. Det er bare sådan en voldfest. Nu går vi bare rundt i Berlin. Der skal jeg tage det meget i dag. Så jeg tror det er aften. Det er kun lige fredag aften. Jeg tror bare, vi ses i morgen. Det kan godt være, vi ses i aften. Det ved jeg. Men jeg tror nok, at vi ses i morgen. Så folkens, det er morgenen. Tænk, at ordet er så langt. Det er et ord, det der. Det lugter dårligt her. Men altså, gud ja. Det lugter dårligt her. Vi går bare lige rundt i Berlin. Må jeg se den der? Der har vi jo Alexanders plads. Nu er vi ved Alexanders plads, og der er ret god stemning her. Vi skal ikke op i tårnet, fordi der var vi sidste år, fordi vi også var i Berlin sidste år. Men der er rigtig god stemning. Så her har vi noget klassisk tysk på sådan en der, og den her brød lå derovenpå. Det var ret mærkeligt. Så nu har vi været i den første butik, og det er en Levi's trøje. Og så nu skal vi bare finde en is, fordi at det er mega varmt. Nu er vi i nattoget. Det her, det er vores vogn. Så nu har jeg egentlig lagt mig herop. Vi skal sove nu. Jeg har fået en middags. Så er der morgenmad. Nu er vi ved Slovakiet. Så vi har fået noget mad på café. Jeg har været på hotellet længe nu. Det her er stue. Det er køkkenet. Det er min mors bars soveværelse. Jeg har bare været ude og shoppe ind i, så jeg har købt et par øreringe og en lykkemønt. Nu er vi på restaurant. Vi skal op i det der tårn. Nu går vi igennem sådan en tunnel, og det var sådan en vigtig giving mening, at der skulle gå folk her. Jeg tror godt, det var meningen, at der skulle gå tog. Så her. Så nu er vi helt øverst. Godnat. Nu skal vi sove. I stand 100 feet, but I fall when I'm a pound. I won't lie to you. Jeg får mad. Så nu vi kører over til et slot. Det her, det er vores hotel. Godmorgen! Okay, vi har vandret ret langt, og vi skal med lift. Nu er vi ved liften. Jeg tager ikke liften alligevel, men et kokkave. Ja, ja, ja! Kom på det!
nu skal vi op i bjergene igen. Nu er vi i liften. Nu er vi i næste lift. Vi er i en sky. Så nu er vi i varmen igen. Vi var begge på samme tid. Og det er vores frokost. Sidste lift. Så er jeg her og får en kik. Pisse varmt, og i går var det pisse koldt, så det er mærkeligt. Det var lige der, hvor vi sad sidst. Nu er vi i skoven. Jeg har lige gået der. Nu har vi fået vand fra den her kilde. Vi var så tørstige, og det smager så perfekt. Nu går vi på næste rute. Nu er vi hjemme. Det var pisse fedt, og i går var det rigtig koldt, og i dag er det rigtig varmt. Så. Yeah, du er så sød. I dag skal vi ud og vandre igen. Ja. Er du med sådan? Lift igen i dag. Vi får så vi stille. Nu er vi på top, og det er kun mig og mor. I won't lie to you. I know he's just not right for you. And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation. And anytime you want it to stop. Nu er vi på næste hotel. Det er ikke hverdag. I går glemte jeg at filme, men det var fordi det her skete på grund af en dør. Så nu går vi rundt i Marantia bus. Det er aftensmaden, og vi er parat til slag. Vi venter på toget nu. Vi er nattoget. Så nu er mig og mor på noget. Som udgår med min bedst. Håber, det har inspireret jer til at tage med toget, fordi at fly, det forener bare så meget. Tusind tak, fordi I orkede at se med. Men hvis I godt kunne lide den, så like, kommenter, subscribe og alt det der.